Næsten 16 år skulle der gå, før FC Midtjylland kunne lave denne entré i Herning. Vi er mesterne, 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 alle. Vi er mesterne. Et enkelt point mod FC Vestjylland var i går nok til, at midtjyderne kunne kalde sig danske mestre for første gang. Og det er noget, de har glædet sig til i Herning. Se bare her. Jamen, det er jo en forløsning. En forløsning, som man kan mærke på menneskerne her, som de har længtes efter, som de har været lang tid. Du er fantastisk, Glenn! Vi elsker dig! De har været lang tid undervejs, og det kan man også mærke på den kærlighed, vi møder i dag. Det må være helt fantastisk at komme ud her. Jamen, det er det. Det er jo afstanding for os, og vi har kæmpet så lang tid. Og på den måde, det er jo fantastisk at mærke, det er folks glæde. Det gør også glæde, og det gør os stolte, men det er en nydelig aften, så skal vi være klar til næste gang. Tillykke med det. Tak for det. Og hvor går man hen i Herning, når det første danske mesterskab i klubbens historie skal fejres? Svaret er naturligvis Crazy Daisy, hvor festen var høj hele natten. FC Midtjylland!